Det er fredag den 6. september. For en times tid siden sejlede jeg igennem Bonn. Nu er jeg på vej ind i Køl, hvor jeg også skal sejle igen. Det vil sige, at jeg skal lige ind og have tanket sådan, så jeg er sikker på, at jeg har diesel nok til den sidste strækning heroppe af floden. Om jeg tager den i dag, det ved jeg ikke endnu. Nu må vi se. Der er godt og vel 100 km herfra. Det er noget af en havnefront. Den kan opvise sådan en by som Køln. Det er faktisk meget pænt. Havnen den ligger lige herinde bagved til venstre, men jeg skal lige ind under broen her, så kan jeg sejle ind i havnen. Så må vi se, om der er nogen, der vil sælge dit. Jeg er lige kommet nord for Leverkusen. Og her er dejligt fredeligt. Der er ikke meget trafik. Og det passer mig i grunden særdeles godt. Men her er fint. Så hedder det Düsseldorf. Nu nærmer vi os Duisburg. Trafikken er ret voldsom lige her. Hvis man lige prøver at kigge på billedet her på AIS-skærmen. Alle de der røde trekanter. Det er skibe, som enten sejler eller ligger stille. Eller som sejler med en, eller som sejler imod en. Og sejler enten i den ene eller den anden side af kanalen. Så der er temmelig mange ting, man lige skal have styr over sådan her. Indtil nu er det heldigvis gået. Så går det ellers ind imod havnen her i Duisburg. Det er en temmelig lang kanal, men der skulle gerne ligge en havn op for enden af den. Kom i havn her i Duisburg. Omkring klokken 5. Og Duisburg. Det er stadigvæk sådan en spøgelseshavn. Hvor alt er lukket. Der er stadigvæk strøm og vand. Men der er ikke nogen, der servicerer noget som helst. Og alt er sådan set til fri afbenyttelse. Dørlåsen deroppe, det er en bambuspind inden for at spærre, at døren ikke kan lukkes. Og så kan man ellers komme ud og ind, som man vil. Men det er gratis.